Velkommen til den travleste aften. Jeg åbner dørene! Det er fredag den 1. december. Vi har fuldstændig pakket på. Vi har det. Så det bliver benhårdt. Lige løbet tør på fedtekræver. Det bliver vanvittigt travlt. Jeg har virkelig brug for nogle hænder at hoppe nu. Det bliver pissehamrende sjovt. Nu må lige tørre øjnene, Jonna, ikke? Og vi glæder os fucking meget. Adrenalin kommer til at køre derudad. Du har også bagud på en pasta, ikke? Mit navn det er Jakob Jørsholm. Jeg er 29 år gammel, og så er jeg restauratør, YouTuber og kødpusher. Ja, i dag der har vi rullet Wellington siden klokken 10, og vi skal lave 300 styks. Wellington er vores signatur. 80% af gæsterne de spiser Wellington herinde, så dem har vi rullet en del af. Det er nogenlunde, hvad vi når at løbe igennem i aften. Så er der forberedt. Briefing! Nå, er vi klar alle sammen? Ja! Sådan. I dag der bliver det Fit Business Histories travleste dag, og vi har en ordentlig røvfuld store selskaber. Den der adrenalin, sådan fredag lørdags service gør, det er som at være afhængig af drug eller et eller andet, fordi det der med, at man er et stort team, de er 14 på gulvet, vi er 10 i køkkenet med opvasker, så det er altså 24 personer, der skal være fuldstændig in sync. Er der et led, der glipper i dag, så er vi alle sammen fucked. Bare sådan et hurtigt regnestykke betyder det, at vi på de her 5-6 timer, der skal have langet omkring 1250-1300 retter over disken. Jeg plejer altså at sammenligne det med en fodboldkamp, ikke? At det jeg vil gået hele ugen og bygget op og lavet planer for, hvordan og hvorledes, og hvem skal køre hvilke positioner, og hvordan skal folk forberede sig på det. Og nu kl. 17, der bliver der fløjt i gang, og det kan gå fuldstændig galt, og det kan gå pissefedt. Vi er i julefrokostsæson, så der kan være halvupassende gæster og klamor, der får lidt for meget drik. Så hiver I fat i Anja. Hvis der er det mindste, så går hun ned og varmer med en, ikke? Så banker jeg. Ja. En af de ting, som jeg tror, at jeg og resten af mine ledere, vi gør meget, meget anderledes end så mange andre i branchen, det er netop, at vi starter lige så snart folk går ind ad døren med at hype dem. Sidste weekend, der røg vi op på 296.000. Skal vi slå det ind i dag? Det tænker jeg nok. Ja, og så har vi de her briefinger, hvor det bare går fuldstændig amok. Og det kan godt være, at ja, det er lidt Wolf of Wall Street-agtigt. Kan vi slå det ind i dag? Yeah. Ja, tak. Men det gør simpelthen, at folk bare hyper, og det er noget teamwork. Kan vi slå den i dag? Ja, tak. De skal føle, at det her, det er fucking overlevelse. Det er død og ødelæggelse, hvis alt går galt. Og det er bare cloud 9, hvis alt går pissehamrende godt. Vi slår to af de tre her, så giver Jakob Wagyu til P-mad næste weekend. Ja. Så det er den følelse, som jeg selv går med ind i kroppen, jeg gerne vil sørge for, at de alle sammen har. God service! Ja. Nå, 15 minutter, så åbner vi, gutter. Jeg startede som 20-årig i en gammel sløj vandpipcafé på Fælledvej, som vi renoverede og købte den for næsten ingen penge. Og der havde vi et halvt år, hvor det kun var mig og min kone, fordi vi ikke havde råd til medarbejdere. Vi tabte penge hver dag, og det gik af helvedes til. Så vi var op kl. 6 hver morgen, færdig kl. 1 om natten, dag ud dagen. Jeg åbner dørene! Så gik der to år, hvor vi havde lidt på bundlinjen, men det blev alt sammen spyttet ind i at udvide restaurant til dobbelt størrelse. Og så nogle år efter det, så gik alle pengene ind i den nye restaurant og så videre. Der er stadig noget gæld, så det er ikke fordi, at jeg kan køre rundt i store biler, eller købe stort hus, eller rejse jorden rundt endnu. Men lige nu, der tjener vi penge, og det er jeg pissehamrende stolt af. Så det går fremad. Det gør det. Er vi klar over? Når det er så råt, så er det vigtigt, at du lige får formet dem, ikke? Nå, klokken er lidt over 5. Drejen er fuldt i gang dernede. De første par bonger, de er lige kommet ind. Tak, 107. Om 20 minutter eller sådan noget, så kommer der til at være back-to-back helt herover til med bonger. Alright, ladies and gentlemen, first order is in. 11 packs, menu 3. Det er min DJ-pult derovre, hvor der bare bliver skåret Wellington. Wellington, den kommer til at styre hele service, fordi at der netop er ventetid, og den skal skæres på det perfekte tidspunkt. Nu står de hernede og hviler. Og vi har kørt runde 2 til 105. Tak. En lollipop. Tak. Og så er det altså om at holde tungen lige i munden, når man har så mange bonger. Og når det først går løs, det er barnmad i forhold til, hvad der kommer til at ske om lidt. Men kommer man til at sætte en streg på den forkerte, eller misfuck sin rækkefølge op eller et eller andet, så går det galt. Velkommen til. I dag der skal vi lave den vildeste. Jeg har jo et fuldtidsarbejde på restauranten, og et andet fuldtidsarbejde, der hedder content creation og YouTube. Det bruger jeg dels rigtig meget tid på, fordi jeg synes, det er pissehamrende sjovt. Og det er et fedt afbræk, det er nogle fede oplevelser, nogle mega, mega fascinerende mennesker, jeg har mødt igennem alle mine YouTube-videoer. Vi har snydt lidt. Vi har snydt en lille smule. Ja. Men mest af alt fordi, at det er måske ikke så populært at sige, men selvfølgelig fordi, at det er med til at drive mine forretninger, det er med til at gøre mit navn til et brand. Jakob er en af dine største fans, ja, tror jeg. Jeg har måske set lidt for mange af dine. Ja, ej, det kan man ikke. For så at kunne få flere gæster på restauranten, og få en bedre forretning på det næste projekt, jeg nu laver, osv. Goddag og velkommen til. Vi står i køkkenet nede på min restaurant. Fint bis. Så derfor bliver jeg ved med at lave content. Er det også derfor, du er med i det her program? Ja. Og nu er der 1 lollipop, 5 sashimi, 1 flambé tatar, followed by 5 katsu, 2 tataki, 1 veggie pasta, followed by 4 pasta, 1 truffle fries.
Nu er det ikke mere end 2-3 måneder siden, jeg var i Mexico for at optage YouTube, og jeg havde det super fedt lige de første par dage. Mexico City. Men så begyndte bare at krible i mig for at køre service og være inde over forretningerne og alle mulige ting, selvom jeg egentlig havde bygget op i, jeg ved ikke hvor mange år, for at komme til Mexico. Godt, er du klar? Vi kører. Jeg skal have den der well done ud, tak. Men at jeg ikke fik det der daglige eller ugenlige los i bollerne, hvor man bare virkelig kan mærke, at man lever, og man kører på dampene, og man har ikke spist i 12 timer, og jeg kunne ikke forestille mig et liv uden det kick. Altså, man skal begynde at holde tungen lige mundt, når du både skal skæres Wellington, og bongmaskinen spytter ud. Det er så højintens, den måde, man skal performe på, så jeg næsten vil sammenligne det med sportsudøver, fordi du skal være mentalt og fysisk så fucking klar. Så vi skal bare lige se, om den der tur, gutter, så er vi med, ikke? Den der kartusovs ser lidt tynd ud. Kan vi lige få blendet den op, tak? Det er nu, vi mærker den, ikke? Og der er service her, Mille. Service, tak. Vi har virkelig brug for nogle hænder heroppe nu. Ja, kan du gerne få det, de bare? Jeg med det. Ja, det lærer du, Mille, ikke? Det er så varmt. Ja, må I lige tørre øjnene, Jonna, ikke? Og det er jo netop det der med, at om man falder sammen i køkkenet, så får tjenerne forfærdelige oplevelser og ikke kan give mad til deres gæster. Og omvendt, at tjenerne får tunge røven derude, så går du ud over køkkenet, så står du med en masse varm mad, der ikke kommer ud. Så det der med, at alle skal simpelthen være fuldstændig en seng for, at det hele det kan lykkes. Sådan. Så kører det. Det er blevet lidt en mærkesag for mig at være lidt udstikkeren og være imod de hvide due og den der lidt gammeldags måde at køre restaurant på, fordi at jeg selv aldrig rigtig er blevet accepteret i kokkebranchen, fordi det er meget nemt at svine mig til, fordi jeg er ufaglært, og jeg er bare ham YouTuberen, der gøjler lidt rundt og putter kaviar oven på en bøf, og så tror han kan det hele. Men det er jo gæsterne, der bestemmer, hvem de synes, der er en rigtig kok eller en rigtig restauratør. Jeg tror i hvert fald ikke, der er mange steder, der har det, de tal og de antal gæster osv., som vi har. Så kan alle de rigtige kokke jo, det kan de jo gå og tænke lidt over. Godt, hvad er det her klar dernede, gutter? Er det på 200? Nede også på Fit Bistro, der har vi ekstremt mange unge mennesker. Og rigtig mange af dem tror jeg kan afspejle sig i mig. Det er så godt tempo, det her køj. Som også gerne vil bryde normerne, og som også gerne vil give en stor fed fuckfinger til uddannelsessystemet og alle mulige andre ting. Som knokler hårdt og har noget, man er super, super passioneret omkring. Dem vil jeg rigtig, rigtig gerne arbejde med at lovprise og hjælpe med at bygge dem op. Stærkt det der, Otto, mand. Sådan, det kan vi godt lide. Han har lige solgt 20 fedtegræver og 15 trøffel. Nej, så vinder Otto. Ja, ja. Gutter, kommer lige hurtigt op her. Vi har kun de sidste 2 pakker tilbage. Fucking sejt, vi har lige fået tallet derude. Vi har kørt 1750 retter over. Det er i hvert fald vores rekord herindefra. Og der har ikke været noget som helst. Der er ikke et bord, der har ventet. Intet, der er blevet sendt tilbage. Alt har været fucking spidsenklasse, så skide fucking godt arbejde, gutter, ikke? Jeg ved, vi har slået omsætningsrekorden med i hvert fald 60.000. Så jeg er en glad mand. Skal vi lige se mit count i dag. Gået 21.000 skridt derude. 16 kilometer. Og brændt 3.090 kalorier af. Er du tilfreds? Jeg er fucking tilfreds. Men nu skal der også fyldes lidt kalorier af, så nu tror jeg, at jeg lige skal ud og skåle med min partner derude, og så går han og hjælper med at vaske ned, og så skal den have et par bajer i baren i dag for lige at fejre det. Fucking nice aften. Kæmpe aften.